Hvorfor bliver du hjulpet? Hjælp hende, hun er så sød. Det er fordi, jeg er single. Ja, hun har ikke kunnet hjælpe mig. Jamen altså, for eksempel, det var også derfor, jeg stod hjemme i hendes badeværelse i går. Jo, tak. Det er bag hendes gardin, ikke? Hvad? Det var fordi, der var, eller nu tager jeg hjem, siger hun så op, så var der en, der sagde, ja, du er hjemme. Og så skrev jeg så, det var jeg også, hos Natasha. Jeg står ude på badeværelset. Ja. Bag gardinen. Ja. Det er badeforhængen. Prøv. Svømmer, løber, jeg er på. Det hedder den. Nu skal det godt. Du stiller det op. Skidtet har ikke fungeret siden i går. Du prøver at være en lærer. Ja, så er der inde i blusen. Hej, du undervis. Det kan du sagtens. Du kunne tage og undervise okay, i fagteori. Vi kan også undervise i tabula rasa, det at vi alle er født uden forudindsigelser, og det er noget, som vi tillader os. Forudindsigelser. Prøv igen. Jamen, jeg reagerer også. Jeg reagerer på de input, I giver mig. Det er en reaktor. Det er en reaktor. Det virkede ikke i går. Nej. Hvad virkede ikke i går? Yeah. Det, der ikke virkede i går var, at min version 1 om API, jeg har fået dem lidt nede ved toppen, men at få dem proppet ned på de rigtige steder, så den også outputter, det vil den helst ikke. Så hvis vi lige henter en farve, eller henter alle farver, ja. Så skal vi jo bare skrive version plus foran round. Ja. Det stod der ikke, det gør der nu. Jeg synes ikke rigtigt, det er den ene. Og det gør vi også på at hente en enkelt farve, og så gør vi den for at putte en farve. Men det gør man allerede den der version. Det har man også. Okay. Jeg har lavet den, men den har ikke kunnet noget at pente ordentligt, ser det ud. Så den også åbner strømmeren, så siger den bare nej. Lokal hoste på 3333. Hvis man har en lokal hoste, så skal man gå hjem. Is it working though? Og spørgsmål. 15. Hvad i? Altså, er der noget galt? Jamen, jeg har bare puttet farve ind, eller version foran, foran rousen. Er det bare jeg har bare skrevet det to steder. Er det bare det, jeg har lagt? Ja. Jamen, det tror jeg. Så har lavet den der... Det her siger godt nok data i sammenfejl, det er fordi, det er meget med ID der. Hun er da bare spurgt om. Hvad? Så siger hun data i sammenfejl. Nu har der stadig gang på 16. Nej, nu får hun den der lige 16. Det var den, jeg også havde. Ja, vi kan ikke høre, hvad der bliver snakket om, så man sidder og venter. Nej, men jeg sidder bare og retter. Jeg kommer lige så meget, jeg lyst til, at vi er allerede færdige med lige nu. Nej, det gør du altså ikke. Nej, jeg går det med. Det skal du lægge. Har du hørt noget, at han stikker? Ja, han kommer så meget, han kan. Alle de lille steder. Alle steder? Hvorfor tror du, du har fået de der wipes der? Jeg er der egentlig gerne hjælp nu. Hej, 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 hej. Det kommer. Man er lad os skrue ned. Var det ikke fredag, ja? Og det føles sådan, eller torsdag, eller... Hvor langt ved, hvor du hen, skulle jeg til at sige det? Og så er det omvendt. Jep, det er det samme på min. Hvad sagde du, at du gjorde? To fingre! Du ved, hvor jeg var henne i går. Ja, i mit hånd. Jeg var også lige en tur under sengen. Der var det skab, hvor du var henne. Det er godt, jeg er single. Hvad er din undskyldning? Og med min kone har sagt, at jeg kommer for en kæreste, hvis der er nogen, der hopper på det. Var det en indirekt idé? Nej, det var ikke. Det var egentlig, fordi det var meget noget af... Det var fordi, vi blev så enige om, at det skulle være Sofie Kalkelassen, og det har jeg så fortrudt siden. Men hvis jeg kunne fange hende, så måtte jeg godt få hende. Som sovede du mig? Og ikke så på mig som kæreste. Han bliver grøn, når der siger, at han bliver grøn. Ej, jeg var der ikke i steder. Nej. Og så det er jo... Men er ikke, hun er bedt så... Er ikke leg? Hun er bedt så mager på en eller anden måde. Ja, det er jo. Så siger jeg. Ej, du må ikke spille. Hvorfor står du sådan her? Det er en rigtig god mikrofon. Jeg står og venter. På hvad? Ja, det er en gang, hvis jeg ringer siger noget, kan man høre det på hendes grine stemme. Det fanger bare den frekvens. Ja. Den eneste gang, jeg ringer siger noget, går det klart igen. Jeg har en selv på hjemme, du sådan. Så hvordan får man hund til at sige, at den kan?
Vi vinder det så. Man fryser ned og sætter over med en rundsag. Hvordan får man så en kat til at sige? Eller en dårlig benzin over en termin? Jeg ved det på så måde, det der can I have dad jokes, de kommer fra, det er på jer. Det er nok ikke dad jokes. Altså, nu er jeg jo ikke far. Det kan du hurtigt blive. Du tager at sige, er det på en eller anden måde klassisk far for os alle sammen? Det er Karsten. Nå, er det ikke din mor? Er det mor? Nej, Karsten er mor. Han er meget givet mission successful. Mission successful? Altså, det burde virke. Burde virke, det gør det ikke. Magic works. Og er vi stoppet af det? Jamen det er den der åndsfærdige data er undefined, den bliver way. Det var den samme fejl, ja. Den bliver jo way. Det er ikke sådan det samme år, men hun har ikke lavet en fejl, eller? Nej, jeg har lavet en helt anden fejl. Okay. Som gør, har ikke lavet det. Hjemmelig fejl. Det var godt, ja. 33 er tilbage. 33 er tilbage, jeg har ikke til klassen lidt. Jeg har det. Jeg har samlet alt det der, så du har det på en side, der former, altså, så du kan lave alt det der oprettet gennem og alt det der på en side. Men det er jo bare at tage i de der hos, men du har jo gerne også med det. Ja. Okay. Så skal det bare styles. Du er mere brugere end mig, vi gør det med det. Okay. Jeg vil godt kan sådan kalde dig. Det var det, jeg skrev, vi sagde. Vi har taget nogle billeder, og dem deler jeg ikke med hvem som helst. Det kan jeg ikke se mig ud af det her. Det er måske ikke med rødvin. Det går vel meget op, kan man. Er det sådan et case of try turning on and off again? Det er dyker. Jeg vil gerne lige gå videre. Jamen, det er fint. Så vi har skrevet noget på. Og nu skal vi slette det nemlig. Ja, vi skal slette det. Det er helt. Det kan ikke være, at Den nye, vi har lavet. Den der hedder PUT? Nej, det er farve, kolon, ID. Så der er den første, vi lavede under routes. Ja, app PUT. Nej, ikke der. Nej. App get farve, og så kolon. Nå, farve, ID. Ja. Hvor fanden var jeg havde den henne? Den ligger i route. Den der. Hvad er det med den, siger du? Kan den også, der ligesom de andre fik, let object, og så object of data, minimum rows? Ja, hvis vi skulle gøre det helt rigtigt. Okay. Ja. Men lige nu er det SQL-princippet, jeg egentlig skal lære. Altså, vi glemmer lige REST et øjeblik. I princippet, ja. Vi glemmer REST, men vi kunne lige have... Vi laver det, men vi glemmer REST. Men vi laver resten. Nå, vi tester lige hurtigt, og det kan godt være, at nogle af jer fejler det, at det fejler for jer, men det er jeg faktisk lige glad med. nej, vi skal bare lige se, at hvis man skriver koden rigtigt, så bør det virke. Så nu ændrer vi lige sort til noget andet. Vi ændrer den til heavy metal. Gem. Og
så burde jeg nu kunne gå ud i min database og se, at det ændrer der. Eller jeg kunne finde et... Fire det op igen. Eller jeg kunne... Ja, det kunne jeg sådan set også. Bare lige genlæse siden, fordi så burde den hente fra databasen. Eller jeg kunne gå hen og finde... min fine liste over bøjser. Og der er salmiaktop. Den var sort før. Nu er den heavy metal farve. Okay. Så nu virker det. Hvis man har skrevet rigtigt. Nu skal vi slette noget. Og det vi gerne vil slette, det er et bøjse. Så vi skal gøre noget ved, ja faktisk ved, ved den side, jeg var inde på før. Denne her side. Vores indexside. Den der viser alle bøjserne. Der vil jeg gerne have mulighed for at ud for hver bøjse og kunne trykke på en slet. Det er fandme uhyggeligt, du. Så hvordan kører vi det? Ja, over i VS Code, hvis jeg kan finde ud af at komme hen på den, sådan der. Der åbner vi lige først. Nu kan jeg godt lige lukke for den der indeks, den skal jeg stadig bruge, men jeg skal ikke bruge redigere længere. Så over i klienten, der åbner jeg lige min indeks. Altså din index HTML, der nu du. Ja, index HTML, yes. Og lad os lige se, hvad gør vi egentlig der? Vi har noget... Ej, det... Jeg gør ikke engang det der, fordi alt mit kommer over fra... Alt kommer fra... Ja, okay. Godt, jamen så gør vi det også bare derovre. Det eneste, jeg gerne lige vil gøre, det er, at jeg vil gerne sætte en tom... Hvis man har det her, så sætter jeg bare lige en tom table header ind. For den skal ikke have en overskrift, men vi skal have en kolonne... der indeholder et kryds, så vi kan trykke på det kryds, og så sletter det. Det er det, der er ideen. Så over i JavaScripten, altså jeres index.js, som ligger over i klientmappen, der skal jeg lige finde ud af, hvad gør vi her? Jo, der gør Carsten så med det her. Prøv at se. Her er Carsten for satan. Jeg ved ikke, om Carsten han kigger med. Men der bygger vi vores tabel her jo. Eller række. Når du skal have en row mere, du skal have, ikke? Nej, kolonne. Prøv at se her. Over i HTML'en, der har vi rækker, det den vej, og kolonner, det den vej. Ikke? Og jeg vil gerne have en kolonne herude, ud for hver række. Så over i HTML'en, der tilføjer jeg endnu en triple data, det er vores... række, eller slår det vores kolonne. Og inde i den, der skal så stå noget. Men nu skal jeg lige færdig her. Sådan der. Inde i den, der skal vi have fat i, hvad tror I? Det er et rigtig godt bud. Bøjse.et eller andet, siger Ceres. Lad os lige prøve at få fat i bare bøjse ID. Og lad os se, hvad det gør ude i den virkelige verden. Nu kan jeg se, hvad for en ID-bøjset har. Det skal jeg bruge til noget. Vi skal ikke have ID'et stående herude, men vi skal bruge det der ID til noget. Det, jeg gerne vil lave, det er en knap, vi kan trykke på, som gør noget med det ID. Så i stedet for bøjset.id, så laver vi bare en button. Sådan der. Og vi skal have et eller andet, der skal stå noget inde i den der button, og der vil jeg gerne bruge et... kan vi ikke finde en emoji der? Så vi får en Unicode character, det tror jeg godt vi kan. Emoji... Hvis ikke I kender Emojipedia, så gør jeg det lige om lidt. Det er Emojipedia. Er I ikke glad? Nej. Lad os lige se, cross... Crossmark, den der, den tager vi. Copy. Og så sætter vi den ind der. Tada. Så nu har vi en knap ud for hver bøjse ude i den virkelige verden her, hvor der er et kryds. Det er sådan universalt sprog for slet, er det ikke? Jo. Ja. Så når jeg trykker på den her knap, så vil jeg gerne have, at jordbærbøjset bliver slettet fra listen. Det er det, der er ideen. Jeg har nogle store problemer. Ja. Og jeg har også problemer med det her. Det er, fordi jeg har lavet på en anden måde. Ja. Er det en tabel?
det er tekst, altså det er p-tags, ikke også, og text notes, jeg har lavet til dem alle sammen, ikke? Mm. Men det er ikke noget problem, jeg kan bare lave jeg skal bare finde ud af, at det skal være en text note, så hvis jeg skal lave sådan en button der, eller? Nej, det behøver du ikke. Så laver du bare en document create element button. Og så button, eller hvad du nu vælger at kalde den, som variabelnavn, dot innertext er lige, og så det der kryds der, eller slet, kan du også bare stå. Du behøver faktisk ikke lave en text note. Du kan bruge innertext. Gør det mening? Ja, lad os bare sige det på det. Nej, det er fint. Jeg skal bare vide, hvad det er, jeg skal putte. Ja. Men hvis vi lige venter der et øjeblik. Fordi den her button, den skal vi hive fat i senere, på et senere tidspunkt. Så vi giver den i en klasse. Der er jo mange af den her button. Det er vi med på, ikke? Ja. Den her button, den skal have en klasse. Lad os kalde den for delete button. Voldsomt vigtigt, hvad vi kalder det. Men vi skal også lige vide, hvad er det, vi vil slette. Så der laver vi en data-attribut. Kender I det? Vi har leget lidt med den. Ja. Og den kalder jeg bare for ID. Sådan der. Og så sætter vi ID'et ind. Så nu får vi lov. Og så siger vi, hvad var det? Bøjse.id. Sådan der. Det er dataset, når du laver det på den måde, Christian. Dataset.id er lige med. Jo, det er. Det er ikke der, du er. Du optager det jo? Jo, det gør jeg. Jo, den er i fuld gang med at optage. Herude. Der burde jeg nu kunne inspecte denne her, og så viser den en data ID er lige med, og så ID'et. Og det burde jeg kunne gøre på dem alle sammen, så lad os lige se, om jeg har ret, eller om jeg står og lyver for jer. Kan vi se det her? Ej, det er stadig lidt småt, er det ikke? Men der står data ID 2 på vores button. Og hvis jeg tager den næste, eller bare en af de andre, så står der data ID 5. Så nu har vi unikke buttons. Hvorfor har jeg data ID undefined? Hvorfor har du data ID undefined? Fordi du har skrevet forkert et sted. Har du skrevet bøjs ID? Ja. Den der? Ja. Så burde det jo virke. Jeg troede, det var der, jeg var. Nej, det var det ikke. Færdig? Ja. Når vi har appendet, eller hvor appender han? Det gør han hernede. Når vi har appendet, så skal vi putte eventlistener på de her knapper. På alle knapperne. På alle de knapper, der hedder delete button. Er der nogen, der har et bud på, hvordan vi kan gøre det? Undskyld. Query select all. Query select all. Ja, så vi skal lige definere vores delete buttons her. Ali. Og det er delete buttons, fordi det er alle sammen. Så jeg putter bare et S på. Det er bare min måde at gøre det på. Når jeg laver det flertal, så ved jeg det alle sammen. Og når jeg laver det ental, så ved jeg, det er en enkelt. Document query selector all dot delete button. Sådan der. Nu har vi hentet alle sammen. Så delete buttons, altså det der, den her variabel herhenne, det er nu et array med alle knapperne. Hvordan kan vi så putte en eventlistener på hver af dem? Asger?
Vi skal lave loop. Så. Delete buttons. Buttons. Dot. For each. Og så kalder jeg den bare for button. Sådan der. Og det er jo bare en fat arrow function. I kan også lave det som en almindelig funktion. Det er fuldstændig op til jer. Men på den button, der skal vi nu putte en event listener. Add event listener. Jo, sådan der. Klik. Det er klik-eventen, vi kigger efter. Og så kører vi en funktion. Og jeg gider ikke skrive funktionen inde i den her. Så jeg refererer bare til en funktion her. Så får vi en lidt mere ren kode. Det er lidt nemmere at læse. Så jeg skriver bare funktion, og det er, lad os kalde den for delete bøjse. Kalder vi den funktion. Og jeg refererer bare til den. Var der Christian, så spurgte noget? Nej, okay, jeg synes bare, jeg hørte. Nej. Vi kunne også godt have lavet en anonym funktion herinde med event og så videre, men det gider vi at bruge tid på, fordi så skal vi have en funktion inden en funktion inden en funktion inden en funktion, og så får vi noget, der hedder callback helvede. Callback helvede. Det her, når vi har et callback inden et callback inden et callback inden et callback, så får vi sådan en kode, der er mange trin dybe. Okay? Og det er ikke til at læse, hvad fanden der foregår der. Derfor refererer jeg bare til en funktion, der hedder delete bøjse. Og den funktion, den definerer vi så nede i bunden af dokumentet. Okay? Er vi med her? Godt. Så smadrer jeg ned i bunden. Jamen, det havde du også før. Nej. Hvad er du for andet for en på? Vorto.id. Det var da også den, du havde før. Det sagde du. Ja, det sagde du lige før. Det er det samme. Ja. Det er det, jeg siger. Så den ikke har fået det. Undskyld. Hvad kaldte vi den? Vi kaldte den delete bøjse. Ja. Function. Delete bøjse. Event. For det er en event-funktion. Så den får automatisk det her parameter. Og hvad vil vi gerne have? Jamen lad os lige starte med at console-logge event target, så vi lige ved, hvad det er, vi har med at gøre. Ja. Ja. Så skal vi ind i vores debug content ting. Ja. Har jeg det? Det ved jeg ikke, men har det jo ikke mig, der har skrevet den her kode. Det har ja, men den slutter allerede herop. Og det er jo fordi, den laver alt det der henbøjs og halløj og sådan noget. Det er også fint nok, det er okay. Det må den gerne. Men vi starter bare lige med at console-logge event target. Så ude på siden, hvis jeg trykker på en slet-knap nu, så burde jeg få noget hernede. Lad os prøve en. Button, ID3. Lad os prøve en anden. Button, ID9. Så nu kan vi gøre noget. Og hvordan får vi så fat i ID'et? Er nogen, der ved det? Hvis nu jeg vil console-logge det ID for den knap, jeg har trykket på. Data-ID'et. Den der. Hvordan får jeg fat i den der? Nej. Det er ikke this. Du tilføjer der en punktum, og så ID noget mere. Vi skal have noget med ID, men der skal lige noget foran. Bøjse? Nej. Det er det, du kaldte dig. Dataset. Det er sådan, vi får fat i data-attributten. Og så det, vi har skrevet efter bindestregen. Det er det, vi skriver der. Så når der heroppe står data-id, så er det dataset-id. Det er sådan, vi hiver fat i. Så lad os lige prøve at se, hvad der sker over i denne her, når nu jeg trykker på en knap. Så står der 5, og når jeg trykker på en anden knap, så står der 10, og 11, og så videre. Så nu har vi faktisk ID'et. Nu har vi ID'et for det bøjse, jeg gerne vil slette. Hvad skal vi så gøre nu? Vi ved, at vores ID, det er event target dataset ID, så det skriver jeg lige sådan en. Vi laver lige en hurtig en let ID, sådan der.
Nu har vi ID'et. Hvad skal vi så gøre nu? Vi skal slette noget. Jeres. I frontenden? Ja, men vi skal lige i frontenden lave den færdig, så laver vi backenden bagefter. Ask? Nej, Jakob. Export der bagefter, så vi kan bruge den over. Det kan vi ikke. Okay. Vi kan ikke eksporte noget fra frontenden til backenden. Okay. Det er ikke sådan det. That's not how it works. That's not how any of it works. Vi skal slette. Men hvordan henter vi noget fra frontenden? Starter med F og slutter med Edge. Jeg skætter på Fetch, det er fuldstændig rigtigt. Hvordan opretter vi noget fra frontenden? Det starter med F og slutter med Edge. Fetch, det er rigtig gættet. Hvordan opdaterer vi noget fra frontenden? Fetch, der er Mickey hurtigt. Er du sindssyg, mand? Vi laver et fetch, så hvordan tror jeg, man sletter noget fra frontenden? Fetch. Det er forkert. Ej, det er selvfølgelig rigtigt. Vi sender en fetch request. HTTP. Lokal hoste og blablabla. Og så hedder min, den hedder API. V1. Og så hedder den Boise. Eller hedder den Boise? Nej, den hedder Products. Undskyld. Den hedder Products. Sådan der. Og ID'et. Så vi skal lige have det til at være en template string. Vi skal også sende ID'et med. Hvad siger Siri? Hvor er du hurtigt til det ret? Ting? Jeg forstod det. Nej, ja. Men når vi har skrevet det sådan her, så er det jo en get request. Hvordan laver vi den her om til en post request? Mikkel? Der hvor vi laver method. Yes, der hvor vi laver det der med method. Og hvordan laver vi det om til en update? Det er det samme. Ja, det er det samme. Ja, method og så bare put. Og hvordan, hvad tror jeg så vi skal gøre, hvis vi skal sende en select request? Method. Nej, det er opdater. Det er opdater. Jeg spurgte jo til at opdater. Og opdater det put. Men nu skal vi delete, og så sender vi en metode afsted, der hedder delete. Og så behøver vi faktisk ikke gøre mere. Ved du hvad, Tøn? Nu gælder det altså. Nu er det sægt med vigtigt. Så bliver det deletet. Det hele. Ja. Hele din database plus computeren plus CD'et. Plus faktisk også bordet. Og rejsekortet. Spørgsmålet, Nathas? Du skal bruge okay. Drop database deroppe. Ja. Men her der sletter vi så, vi sender en request afsted til det her endpoint. Altså products og så et ID. Men med metoden delete. Og den findes jo ikke over i den virkelige verden. Altså over på serveren. Den findes jo ikke endnu. Så den skal vi lave. Okay. Vi går over på serveren, og så smadrer vi lige op i toppen til vores, kan I se, vi har vores hent alle produkter, hent et produkt, den her, ikke? Så laver vi sørme også lige en app, delete. Var du hen i index.js? Ja, jeg viser lige en gang til. Vi er i index, og jeg bladrer fra toppen af. Så bladrer jeg lige ned forbi alle SQL-sætningerne, og så kommer vi til det første route. Mit første route, det er app-get-products. Yeah. Og mit næste route, det er app-get-products-id. Yeah. Og efter det, der laver jeg noget. Der laver jeg app-delete-products-id. Så app-delete, og så skal vi lige have version med på her. Og så products... skråstreg, colon, id. Function, request, response, fuldstændig ligesom før. Det kan vi snart skrive i søvne. Hvis man ikke kan skrive det i søvne, er det også okay. Den lader lige stå et øjeblik.
Nej, nej. Vi er ikke færdige. Rolig. Nu skal vi jo skrive en SQL-sætning, som sletter noget data, eller som beder databasen om at slette noget. Ligesom vi har skrevet SQL-sætninger i alle de andre. Skal jeg zoome lidt af? Nej, okay. Det var bare, der sad to og knev mig øjnene for at give dig. Jeg knivte mig øjnene, fordi jeg fik simpelthen skrevet mere, så det havde du ikke. Det havde jeg ikke, nej. Ja. Okay, så SQL-sætningen for at slette noget på databasen. Vi laver en let SQL B, og så skal vi skrive noget herinde. Og når vi skal vælge noget fra databasen, så er det select. Når vi skal sende noget til databasen, så er det insert into. Når vi skal opdatere noget, så er det update. Hvad tror I, vi skal skrive, når vi skal slette? Nej, for det bruger vi kun til tabeller og databaser. Jeg kan godt lide din tankegang. Altså, jamen, sprog er jo fantastisk destruktiv. Hvad hedder... er der nogen, der ved, hvordan man stopper på Linux og Mac, hvordan man stopper en proces der? Kill. Yes. Nå, men det var bare... Nej, vi skal jo selvfølgelig delete. Delete. Og hvad er det, vi gerne vil slette? Jamen, det er... delete. Bøjse. Where id er lige noget. Det kan godt være, der står delete from. Det kan jeg faktisk ikke huske. Det er 8.000 år siden, jeg sidst har skrevet en delete-sætning i SQL. Men det er den bade for. Det slår jeg lige op, så vi lige har 100 på den. Jo, det var delete from. Okay. Ja. Delete from. Hvilken tabel vil vi gerne slette fra? Where id er lige noget. Placeholder igen. Spørgsmålstegn. Nu har vi skrevet vores SQL-sætning. Hvad skal vi så med i? Så skal vi ned i databasen i DB query. Yes, sir. DB query. Og så sender vi SQL-sætningen afsted. Og der er et parameter, så vi skal så også lige have et array med de elementer, der skal starte vores parameter. Der er kun et, så vi behøver kun en. Og det er request params id. Params. Function error result. Sådan der. Dem har vi også snart skrevet nogle stykker af. Det er sådan, er der nogen af jer, der har set Karate Kid? Ja, den rigtige Karate Kid. Jo, men det hedder jo faktisk noget, det der. Natasha. Nej, i det sprog, de taler der. Altså hele det der karate-sprog. Når man laver sådan nogle øvelser igen og igen, altså når han står og laver wax on, wax off, og han laver paint the defense, og sand the floor, eller hvad det nu er, han gør. Så laver han rent faktisk et sæt øvelser, som gør, at han kan dem udenad. Det hedder en kata. Så det her, det er vores coding kata. Vi skriver sådan noget igen og igen, og så kan vi det bare. Så fik vi også lige lidt orientalsk zen-viden eller noget, jeg ved ikke. Lad os fejlbehandle først. F. Og hvad skal vi skrive? Vi skal skrive res status 500, fordi et eller andet gik galt på serveren. Og return. Return. Hvorfor er det 500? Det er, hvis der er en fejl. Hvis der ikke er en fejl, så skal vi sende en statuskode tilbage til brugeren. Og er der nogen, der tør fortælle mig, hvad det er for en statuskode, vi skal sende tilbage? 204. 204? Er du sikker? Nej. Det er den der no content. Var det ikke? Jo.
Ja. Har jeg den stadig åben? Det har jeg. Lad os se, om der er det. Der er en, der hedder OK, så er der en, der hedder Created. Accepted, det er, den er kun relevant, hvis vi accepterer requesten, men vi udfører den ikke nu. Så det er sådan en, den er sat i kø-agtig. Og den er ikke relevant for os lige nu. Så er der en, der hedder No Content, det kunne godt være den. Reset Content, det er i hvert fald ikke den, nej. Så skal du have 204, så ras er ret. Res, status, 204, end, sådan der. Jeg synes, vi skal bruge I'm a teapot. Og det er faktisk det. Skal vi teste, om det er? Hvad for en bøjse skal vi slette? Skal jeg oprette helt ny bøjse? Det kan jeg også godt gøre. Hed den ikke bare opret? Sådan der. Okay, hvad skal det hedde? Fluff. Fluff? Corona, den, hvor meget vejer den? Den vejer 5 gram. Nå ja, den vejer 19 gram selvfølgelig. Og prisen? Ja, men altså, er vi i USA, så er det jo, så er vi jo oppe i sådan noget der, ikke? Det var alligevel lige lidt voldsomt dyr, så den koster 12 euro. Hvad smager corona af? Lort. Altså, der er anis? Ja, eller anus. Styrke? Den er stærk. Den er ret stærk, ikke? Surhed? Og vi er faktisk ret bitre. Og hvad er forskellen på bitter og let bitter? Hvad er mest bitter? Bitter. Okay. Vi er ret bitre over det her, ikke? Ja. Opret bøjse, så burde vi kunne se den over på. Kom der nærmere? Event target farve is undefined. What? Nå jo, men det ved jeg jo godt hvorfor. Det er jo fordi, jeg ikke har lavet mine routes om. Eller det er fordi, jeg har lavet et route om her. Men lad os lige se, om den rent faktisk bliver oprettet. Hvad hed den? Den hed bare index, ja. Nej, der er ikke nogen corona. Nå, men det ved jeg godt, hvorfor. Det er, fordi jeg ikke har rettet alt mit til. Vi har faktisk et fluffbøjse. Ja, så lad os slette det. Jeg sletter det her. Det blev ikke fjernet fra listen, men det er, fordi vi ikke har lavet noget dom-manipulation. Der kunne vi jo godt bare vælge at slette den række fra tabellen. Men hvis jeg går herop og opdaterer, så er fluff væk. Så nu har vi faktisk slettet den. Kan man også bruge sådan en opdatering? Ja, noget, ja, det kan du faktisk godt, men det vil jeg helst ikke gøre. Okay. Jeg vil hellere gøre det dynamisk, så vi simpelthen fjerner rækken, hvor den knap er i. Men det behøver vi ikke tale om. Det, som er vigtigt at tage med fra efter frokost og nu, det er, hvordan sletter vi noget? Og hvordan opdaterer vi noget? Hvor er den henne? Hvordan opdaterer man noget, ikke? Det er faktisk de to takeaways fra i dag. Skal jeg, er der spørgsmål fra ved siden af? Det er der ikke. Nej. Jo, det er der. Skriv det. Skriv det. Skriv hurtigere. Skriv hurtigere. Skriv nu. Skal vi have ventemusik på? Det kan du, og det bør du også gøre. Okay. Men Carsten og jeg snakkede faktisk om, at vi burde gøre det for jer, fordi det vi gjorde på webintegratoruddannelsen, når vi lavede sådan nogle ting her, så var det jo meget mere modulart delt op, og det giver mening at gøre, men for jer giver det sgu ikke så meget mening. Vi skal jo ikke arbejde med det her efter den her uge.
Modules. Modules. Ja. Require og module exports. Okay. Så. Kig på den funktion, der hedder hent alle voucher. Ja, kig på den funktion, der hedder hent alle voucher. Det er der var den. Det der. Ja, det er nok det du mangler, Tito. Det er sgu nok noget version her. Kunne jeg forestille mig måske, muligvis, at det er der, der er noget der fejler. Og så har vi jo lavet det hele om. Så den bruger data nu, i stedet for, i stedet for at det bare er direkte. Ja, så er det derfor. Så er det derfor, Tito. Du mangler at skrive en masse ting. Vi stopper optagelsen her, og så smadrer jeg lige rundt og hjælper lidt. Og så tager vi lige en afsluttersnak lige om lidt. Hvem er det, der er en fugl? Det er Tito. Okay. Det er Tvito. Tvito? Okay. Kan du så læse den? Det er kraftigt meget, mand. Må jeg slappe af, mand? Ja, jeg har glemt at bruge nogle gange den der hostvariable. Det er med,